Hej folkens, episode 2 af, hvad skal vi kalde den her, vennehygge. Ja, chill. Minecraft chill med vennerne. Ja. Og den heks står stadig derovre, hvor den var i går, i sidste episode. Ja, vi optager lige efter hinanden. Ja. Og så kan Sofie udgive det, mens hun sover. Nej, jeg kan bare udgive det nu, hvis jeg vil. Ja, du kan også udgive det, når du er med i skole. Ja, Rasmus, jeg skal lige herned. Lad være med at komme ned til mig. Yes. Jeg tror, jeg smutter tilbage. Ja, han smutter tilbage til sin hule, eller hvad? Fuck, der poppede noget Skype op hos mig. Jeg vil lige sige, at der er kommet lidt... Der er kommet lidt lag ved videoen. Jeg beklager virkelig meget. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre lige nu. Vi siger klip, klip.